Jamen altså, Volume Village, det er et spillested og kulturhus, som vi, Aarhus Volume, er ved at bygge nu, og som åbner til juni, forhåbentlig, hvis det hele går, som det skal. Vi er en forening med cirka 30-40 medlemmer, 35 medlemmer cirka, hvor vi er. Ja, altså, vi startede i 2016 med en festival hernede på Institut for X på Godsbanen. Og så siden da, der har vi ligesom bare vokset os sådan relativt store efterhånden, sådan i det aarhusianske kulturbillede på en eller anden måde. Vi har altid været sådan meget DIY på en eller anden måde, ikke? Eller sådan do it together. Altså, vi har gang med en masse projekter. Altså, vi laver stadig en festival, og vi laver en masse koncerter og en masse samarbejdsprojekter med blandt andet Spot Festival, og vi lavede en masse sammen med Smukfest nede i Skanderborg. Og nu er vi så også i gang med det her spillested. I dag der har vi, ligesom alle andre dage nærmest, bygget rammer af 12 meter lang tømmer, der bliver skåret op og sat sammen med en masse beslag og en hel masse skruer. Og det er ligesom det, der skal udgøre væggene af Volume Village byggeriet. Og de vægge der, de er allerede i gang med at blive placeret nu, som er virkelig, virkelig fedt for os. Vi har gået og lavet det de sidste, tror jeg, halvanden måned, har vi bare bygget de der rammer. Så det er super fedt, at de er ved at blive stillet op, så man kan sådan se dem fysisk. Ja, og Eske, som har tegnet bygningen, har også tegnet det med henblik på, at det skulle kunne bygges af nogen, som ikke har prøvet det før. Vi kan stadig se, at det er vildt professionelt, men vi har ligesom også addet vores eget touch til rigtig, rigtig mange ting, som det løser vi på den her måde. Og det her, det gør vi, fordi det skal vi nok finde ud af, eller det kan vi arbejde os ud af. Og sådan. Og det synes jeg har styrket ret mange ting i måden, som vi kan samarbejde på. Altså, jeg tænker lige nu på, når vi skal til at lave sådan festivalsproduktioner igen. Så jeg føler virkelig, det bliver meget nemmere, når man har gået herude i sådan kulde og regnvejr og mudder og cement og ting, man ikke ved så meget om. Og så lige pludselig være sådan, okay, det her har vi prøvet før. Så skal vi bare køre igennem. Det giver ligesom vores gruppe noget mere mening og tilholdssted, og noget, vi virkelig sådan skal kære os om. Så det, altså, det handler ligesom lige så meget, jeg spytter ikke lige så meget, får jeg også igen. Så man kan sige, jo mere jeg har mulighed for at involvere mig i de projekter, vi laver, om det er spillested eller om det er en festival, jo federe bliver det for mig. Som, altså fordi i og med, at man bruger tid sammen, så bliver man jo også bare en mere samtømmet gruppe. Ikke? Så jeg tror, at det er en kombination af at opføre en bygning inde i Aarhus C under Ringgadebroen, som er meget ikonisk, samtidig med, at det giver mig enormt meget rent socialt i forhold til mine venner, og vi lærer hinanden at kende. Væsentligt bedre, fordi vi kommer til at stå i nogle situationer, der ikke ligner nogen af os, der har stået i før. Men får ligesom testet nogle grænser, ikke?